shoppingtur, ikke? Nå ja, det er jo fedt. Vi skal lige have også nogle indgangsture, der betaler jeg på. Det der måske er det 112. Jeg kan ikke huske det. De har lavet 112 for det var. Ja, begge veje. Ja, den ene var 112, og den anden var 112. Jeg tror, det er sådan noget, jeg skulle betale de sidste 2 år. Så det er billigere nu, ja. Men det er sjovt, der er stadig forskel på, når du kommer fra Danmark. Jeg synes også, det er underligt. Bare i det. Så det er her for min tid, eller hvad? Ja. Så kommer der freestyle i mellemtiden. Freestyle, det er sådan noget dansk på skolen. Nej, det er sådan noget, hvor de kører på et Sådan noget freestyle, ja. Sådan noget, ja. Yes. det er jo helt andre skøjter, de kører på. Ja, okay. Nå, så kunne jeg på. Ja, lige klokken 7, hørte jeg nogen sige, det er vildt. Det er der, hvor jeg kan få lidt plads. Så jeg tror, det er det. Der kommer sikkert noget af det. Det er for meget lidt. Jeg kender ikke alle sammen. Det er også det.